Yes, så er vi tilbage ude ved søen. I dag er jeg taget til den punitek, der ligger tæt på, hvor jeg bor. Tålundgård. Springer en fisk døde. Så lad os se, om vi kan fange noget. Tålundgård punitek. Let's go. Der var lige første kast her. Lige startet. Det kan være, at jeg lyder lidt slidt. Jeg har været lidt syg her de sidste par dage. Jeg fik den sidste vaccine. Der blev jeg så godt nok meget ramt. Men nu er jeg færdig vaccineret. Så lad os se, om vi kan fange nogle fisk nu. Der var en. Jeg havde lige slukket kameraet, fordi jeg ville op og skifte. Men altså, det er stadig den grøn-orange, som jeg havde på sidst. Jeg kan håbe, jeg mister den. Derud, jo. Nej, den er røgnet af. Åh, det var heldigt, mand. Fin fisk. Altså just lige slukke kameraet, fordi at jeg vil op skifte til en anden farve, fordi der ikke har været noget aktivitet på den grønne orange der, men lige da jeg slukker, så kaster i nedfaldet, gik det ikke andet en par sekunder, så huggede det. Så det var da godt, jeg beholdt den på, kan man sige. Ej! Ej, jeg var hug. Der er bare sovser, mand. Vi er lige stukket af sådan en kæmpe hestebrems. Det gør klør ultra. Godt vejr i dag. Helt stille herude. Men der er seriøst så mange myg og hestebremser og bremser, jeg ved ikke hvad. Og jeg er blevet stukket så meget, at jeg faktisk ikke kan magte det mere. Så selvom jeg har lige 45 minutter tilbage, så kører jeg altså hjem, fordi jeg er blevet spist op af små irriterende dyr. Så indtil næste gang. Vi ses.